klar, når Tim råber klar. Er det ikke først efter de 10? Løber du ned? Jeg løber bare, så siger vi, når vi skyder. Okay, gutter, stil op på række, så jeg kan få filmet alle sammen jeres våben, så folk kan se, det er ordentligt kvalitetsvåben, vi bruger. Ja. Det er godt. Det er kun et godt tegn. Simon, han skal ikke slippe fra det her. Ja. Nej. Godt, Simon. Jeg elsker dig. Altså, vi skyder på en række, der skal ikke være 3 med mig. Er du klar, Simon? Nej. Er du klar til at blive havlet ned af hardballskud? Jeg får med lov dig for, jeg ikke er. Er I klar? Ja. Er du okay? 3, 2, 1, løb! Det lød vildt, at alle våbne de bare åbner op på samme tid. Det gjorde ondt for ham. Det kunne jeg godt lide. Ja, du var godt gået, Simon. Jeg glæder sig til hans arme og sådan noget. Jeg begynder at skyde, dengang han Nej, jeg tror, jeg ramte ham. Jeg er sikker på, at jeg ramte ham. Jeg er også temmelig sikker på, at jeg ramte ham. Jeg er temmelig sikker på, at vi alle sammen ramte ham. Au! Vi gjorde pistolen. Du skal løbe imod den her gang, Simon. Har du fået nogle mærker? Er det kun dine arme, der er blevet ramt før? Nej, jeg er også blevet ramt et godt stykke om på ryggen. Ja. Nice. Heroppe også. Lige der var en god Shit. Au, det kommer til at gå ondt i morgen, det der. Sådan, Simon. Jeg har en der mit lår i værre, fordi brænder mere. Gør det, har du blevet ramt mere på lårene? Det var fedt, det der. Fedt. Jeg var fandme ved at falde dernede.